Mit navn er Thomas Lørstrup. Jeg kommer fra Rico. Rico er en IT-virksomhed med ca. 108.000 medarbejdere, som tilbyder en række forskellige løsninger, lokalt såvel som globalt. Rico leverer foruden traditionelle kopi- og printløsninger til alle størrelse virksomheder en række spændende services, såsom cloud-baserede printinfrastrukturløsninger, der kan reducere behovet i en hel virksomhed til kun én printserver, én printkø og én driver, uanset hvor mange forskellige printmærker man har, og hvor mange medarbejdere man er i virksomheden. Det kan ingen andre i hele verden. Derudover tilbyder Rico alle former for videokommunikationsløsninger. Det kunne være Cisco, Polycom eller Rico Telepresence løsninger. Vi har virtuelle møderum og intelligente møderumsløsninger, som blandt andet selv frigør et møderum, hvis man ikke bruger sine mødelokaler, når de er booket, så frigør kalenderen simpelthen rummet til brug for andre. Rico har leveret 8 nye service lines globalt. Besøg os på rico.dk. Vi glæder os til at have med jer.